finder Jakes hytte. De kommer ikke med. De er alt for fine på den. Hey, Abracadaniel er her. Med en bus fuld af lamme troldmand. Ja, sådan. De vil sikkert prøve at lukke os med på en åndetur. Hey, vandnymfer. Hej. Har I mig lyst til at tage med på en roadtrip? Nej tak. Okay, men hvad så hvis jeg... Hey, tøser! Halløj! Wow, kender I den fyr der? Nej, men hans øjne er totalt lexi. Hahahaha!